Godmorgen folkens, og velkommen til Squeaky Leans julekalender. I dag skal vi i gang med endnu et aftensmåltid, og det bliver en gammel kending, nemlig risengrød. Risengrød er jo en gammel dansk ret, som man brugte meget om vinteren for at få lidt mere sul på kroppen, når det nu var så koldt. Men det er vi rigtig mange i dag, der ikke har behov for. Så her er en måde, hvorpå du kan gøre den lidt sundere.